I projektoplægget fik vi tildelt metalværksted, hvor vi skulle arbejde med et brugerorienteret produkt i en form af en lysestage. Vores lysestage hedder Livets Træ og er lavet af Katrine, Anna, Kristine og Emilie. Levende lys er ikke længere den eneste kilde til opløsning. Lampen er opfundet og er en langt mere praktisk løsning end levende lys. Det ene element, hvor lysestagen vinder over lampen, er på hyggen, som også er en stor del af attraktionen. Når en lysestage bliver produceret, er det altså vigtigt at fokusere på, at den kan bringe hygge til et rum. Som producent til en lysestage har vi valgt at lægge fokus på modne kvinder, der har brug for hygge og noget beroligende i deres hverdag. Idégenereringen. Planlægning af tanker bag lysestagen. Her kan man se vores problemtræ, dannet ud for problemet, at økonomien stagnerer. En årsag til, at økonomien stagnerer, er, at der ingen nye produkter skabes. Dette problem tager vi fat i og vil arbejde med. Men selvom vi fremstiller et nyt produkt, er det ikke sikkert, at produkter vil blive købt, og det kan derimod modvirke, at økonomien stagnerer. For at vi kan producere et produkt, der kan sælges, skal vi finde en målgruppe, og derfor tilpasse produktet vores målgruppe. Ud fra vores valgte problem i problemtræet, kan vi opstille en problemformulering. Problemformuleringen lyder sådan her. For at undgå, at den danske økonomi stagnerer, skal der produceres nye varer regelmæssigt. For at disse varer skal kunne sælges, skal der være en klar målgruppe, som der er interesseret og har begæret til at købe denne vare. Vi har valgt at stille nogle fokusspørgsmål, som hele tiden skal være i vores baghoved, når vi udvikler idéerne. Vi skal have tankerne under processen, og hvis vi ændrer ideen undervejs. De fokusspørgsmål, vi har valgt, lyder sådan her. Hvordan vil vi få folk til at købe produktet? Vil vi gøre noget anderledes i forhold til konkurrenterne? For at få folk til at købe produktet, fandt vi frem til, at den skulle være flot og til en rimelig pris. Desuden er det, der kan gøre lysestagen anderledes for konkurrenterne, at den er afslappet at se på, og fordi vi tager naturen med i vores overvejelser og bruger materialet stål, der kan genbruges. Til vores brainstorming af idéer valgte vi at tegne dem i hånden og liste dem op. Herefter blev gruppen enige om, hvilke vi skulle forkaste og hvilke vi skulle beholde. Vi valgte at beholde træet, manden i skrædderstillingen og stjernerne. Herefter blev en kravmatrice for de 3 idéer lavet. Vi opstillede 5 krav. Den skal kunne bære minimum 1 lys, være stabil, afslappet i design, ikke for stor og have en rimelig pris. Hver idé blev vurderet efter point, og maks 10 point kunne gives, som var det allerbedste. Ved at beregne forskellen mellem vægtningen af kravene og antal point, kunne vi se, hvor mange point hver idé afvigede. Vi kan hermed se, at træet afviger mindst i forhold til vægtningen, og derfor valgte vi at lave træet ud fra vores kravmatrice. Vores målgruppe er personer i det rosa segment i Minerva-modellen. Det har vi valgt, fordi vi gerne vil have en lysestage, der er rolig, speciel, naturorienteret og i bevægelse, men samtidig afslappende. Og alle de ting er noget dem i det rosa segment sætter rigtig meget pris på. I det rosa segment finder vi flest kvinder. Desuden er de personer, der findes i dette segment, ofte 50 år eller derover. Vi vil gerne have vores målgruppe til at slappe af, når de ser på lysestagen, hvilket også er derfor, at vores produkt passer godt til enagram type 4. Type 4 er meget i deres følelsesvold. De tænker med hjertet. 4 kan i løbet af en dag opleve rigtig mange humørsvingninger. Denne enagram-type vil passe til vores produkt, fordi de kan have store humørsvingninger. Vores produkt skal hjælpe målgruppen med at slappe af og blive stille og rolige. For at opsummere vores målgruppe er det kvinder i alderen 45-60 år. Disse kvinder har til hverdag lidt travlt og har derfor brug for noget afslappende at se på, når de kommer hjem. Lysestagen. Efter at have udvalgt vores lysestage, kan vi arbejde nærmere med, hvilke krav lysestagen skal opfylde. For at lysestagen skal kunne være funktionel og nem at håndtere i sit hjem, er det vigtigt, at den kan opfylde en række funktions- og designmæssige krav, som vi opstiller. Krav til funktion, design og materiale er blandt andet, at designet skal kunne bære fyrfadslys. Lyset skal kunne stå stabilt, så der ikke er fare for, at lyset falder ned. Lysestagen skal kunne vaskes for at fjerne stearin. Designet skal have bløde organiske former. Designet skal virke beroligende på vores målgruppe. Det skal kunne holde til varme for lyset, så materialen kan holde sin form. Efter at vi har opstillet disse krav, har vi arbejdet nærmere med dem for at få endelig krav til dem. Så et krav er blandt andet, at lysestagen skal være egnet til fyrfadslys. Her har vi undersøgt størrelsen på standard fyrfadslys.
Fyrfadslys har dimensionerne på mellem 37 mm til 39 mm. Dermed har vi designet vores lysestage fyrfadsholder med en diameter på 40 mm. Lysestage er fremstillet i metalværkstedet. Den er produceret i stål. Stål er en legering mellem jern og carbon. Lysestagen består af en række forskellige elementer. En metalbund, 3 lange stålstænger, 6 ekstra små stålstænger, 3 runde stålstykker og 3 fuglereder. Metalbunden og de 3 små runde plader er alle produceret i 1 mm stålplade. De er produceret ved, at vi først har opmålt pladerne på den store stålplade, og herefter har vi anvendt pladesaks for at klippe dem ud. Alle stålstænger til lysestagen, stammen og grenen er produceret i stålstænger med en diameter på 0,6 cm. Her har vi brugt båndsaven til at udskære vores stænger. De 3 fuglereder er produceret i ståltråd. Ståltråden har en længde på 70 cm og en diameter på 2 mm. Alle disse dele udgør lysestagen, og de er blevet samlet ved at svejse. Det svejsesystem, vi har anvendt, er MANC, og det betyder, at der bliver tilsat CO2 til svejsning som en beskyttelsesgas. Når vi har svejset alle dele sammen, er der kommet nogle misfarvninger på overfladen. Dem har vi fjernet ved at børste lysestagen med stålbørste, sandpapir og stålud. Nu vil vi gerne snakke om miljøvurderingen. Formålet med at vurdere materialerne brugt i produktet er for at fremme en bæredygtig udvikling ved at gøre produktet så miljørigtigt som muligt. Ved at sikre et højt miljøhensyn, når produktet produceres, bruges og afskaffes, kan dette gøres. Nu vil vi gerne kigge på vores LCA. De 2 første processer har vi valgt at kalde for jern og kulstof samt stål. Det er valgt, at lysestagen består af materialet stål, som er en legering af jern og kulstof, hvor ståls hårdhed afhænger af carbons indhold, og det har derfor betydning for slutstrukturen samt afkølingshastigheden. Jo højere kulstofindholdet er, des større styrke og hårdhed har stålet. Når stål fremstilles, smeltes jern sammen med andre forskellige materialer, hvor jernet opløser de andre stoffer ved at binde dem i sine krystaller. Næste fase er fremstilling, der sker i værkstedet ved hjælp af forskellige processer. Herefter sker distributionen, hvor lysestagen transporteres fra fremstillingsstedet til butikkerne. Ved benyttelse af lysestagen menes, at brugeren køber lysestagen og benytter den som oftest i hjemmet, til de vælger at afskaffe den. Genbrug og bortskaffelse af stål sker ved omsmeltning og kan dermed benyttes igen. Nu vil jeg også gerne snakke om vores Meka. Lysestagen af stål er angivet med sort, hvor emballagen af pap er angivet med rød. Meka er med til at vise miljøeffekterne ved produceringen af produktet. Under bortskaffelse forstås det som beskrevet i LCA tidligere med omsmeltning og genbrug af stålet. Ved at systematisere og kvantificere produktet og processerne i Meka, kan vi se, at energien, der bruges ved producering af selve stålet, er halvt så højt, hvis man benytter genbrugsstål i forhold til nyt stål. Derudover bliver det totale MPR halveret ved omsmeltning og genbrug af stålet, i forhold til hvis det blot smides ud. Svejsningen er den proces, der forbruger mest energi. Ved enten at lave færre eller mere præcise svejsninger, vil noget af denne energi blive sparet. Derudover vil man kunne lave nogle ændringer i designet for at spare både ressourcer og energi. Afprøvning af produktet. Efter vi har produceret vores lysestage, har vi afprøvet den for at se, om den lever op til vores krav. Vi har kigget på, om der er mulige forbedringer af lysestagen, man skal tage højde for, hvis man skulle masseproducere lysestagen. Da det kun er en prototype, kan det nemt være fejl og mangler, og det er altså altafgørende at finde dem og rette dem, så lysestagen virkelig kan nå ud til vores målgruppe. Først og fremmest skal svejsningerne forbedres. Svejsningerne på lysestagen er ujævne og har lufthuller, som er meget tydelige at se. Det eneste vi kan gøre for ligesom at optimere svejsningerne er øvelse. Bunden på vores lysestage har stadig mange ujævne kanter. Vores lysestage kræver mere filing for at blive mere ensartet. En måde vi kunne undgå at stå med et stort filearbejde på, er ved at overveje en ny metode til udskæringen af vores bund, f.eks. ved en flammeskær. Undervejs, som vi har arbejdet med metallet, har metallet mistet farven på overfladen. Lysestagen har dermed en uens overflade. En måde vi kunne give metallet en ens overflade på igen, er ved at bruge en gasovn. Men den gasovn vi har til rådighed i værkstedet er dog for lille til vores lysestage, og dermed satte værkstedet ligesom en begrænsning for, at vi kunne få en ens overflade igen. De krav, som vores lysestages
lever op til, er, at den bærer minimum et lys. Vores lysestage bærer 3 lys. Den er stabil. Den har en passende højde. Vi synes selv, den er afslappet i designet, og ved en produktion, så får den en rimelig pris.